Ups, det var ikke lige meningen. Hej og velkommen til Tryggevils Musikrum. I dag vil jeg vise jer, hvordan man bruger de her forskellige musikinstrumenter og lydudstyr, som vi har her i klubben, sådan så der ikke er noget, der går i stykker, og I passer godt på jeres ører på samme tid. Der er jo en masse forskellige muligheder for at spille musik her på Tryggevile. Vi har også et lokale på første sal, men nu vil jeg vise jer nogle af de ting, man skal kunne hernede. Og så gælder det faktisk, det samme, man skal kunne for at bruge musiklokalet på første sal. Så hvis I kan det her, så kan I det også ovenpå, uden problemer. Der er jo rigtig mange, som når de starter her i klubben, at de rigtig gerne vil spille musik og lave et band med deres venner. Og der laver jeg altid sådan et lille musikkørekort, som jo bare er et kursus i, hvordan man skal bruge de her forskellige instrumenter, så der ikke er noget, der går galt. Der er også nogle gange nogle af jer, der har glemt, hvordan man skal bruge de forskellige ting, og så kunne det her jo være en smart video lige at gå ind og se igen, så I får genopfrisket, hvad det nu var, jeg har sagt dengang I tog jeres musikkørekort. Så lad os starte med mikrofonerne. Herover i den her afdeling, der er mikrofoner inde i det her skab, og de sidder alle sammen til den her mixer, som hænger på væggen, og den mixer, den sender så lyden ud i de to højttalere, som står i hvert hjørne, og det er sådan, man får forstærket sin stemme. Der er 3 forskellige farver mikrofoner. Nu tager jeg lige den røde, den har den korteste ledning, så er der den blå, den har en lidt længere ledning, og så er der den grønne, den har en rigtig lang ledning, så hvis man skal spille trommer og synge på samme tid, så kan man jo passende tage den. Herover der kan I så se på mixeren, at der er en masse forskellige knapper, og I skal egentlig ikke bekymre jer så meget om det, andet end at alle de her, de skal stå nede i bunden, når I går i gang. Og det er der en meget god grund til, det er, at inden vi så tænder for knappen, tænder for strømmen til det hele, som vi gør hernede, så sørger vi for, at der er skruet ned, sådan så vi ikke pludselig får nogle ubehagelige overraskelser og en masse støj. Så, nu er der skruet ned, så må jeg gerne tænde her. Så kan I se, at der kommer lys i det, og hvis vi kigger på højttalerne, så kommer der også lys over i dem. Nu har jeg den røde her, så jeg skruer lidt op. Hallo, hallo, hallo. I kan måske se, at der kommer lyd ind her, men der kommer ikke noget lyd ud af højttalerne. Og det er fordi, jeg skal huske at skrue op for højttalerne, som er de her 2 røde knapper. Jeg har nemlig lavet et system her i musik, hvor alle volumenknapperne, dem der styrer musikkens højde, altså hvor meget lyd der kommer ud, dem har jeg farvet røde. Så jeg skruer lidt op for dem. Hallo, hallo, hallo. Nu kan I se, at der både kommer lyd ind, og der kommer lyd ud. Det er ret smart, og på den måde kan vi så skrue op og ned for de forskellige mikrofoner herover. Og der kommer stadigvæk det samme ud af højttalerne herover. Så hvis nu ham, der synger i den røde, han synger meget højere end ham, der synger i den blå, så kan vi skrue lidt højere op for den blå end for den røde. Og så kommer der nogenlunde det samme ud af højttalerne. Det er en god måde at gøre det på. Derudover er der ikke så meget at sige andet end, at når I er færdige, så skal I skrue ned igen. Og så er det meget vigtigt, at I må aldrig nogensinde pege mikrofonen op imod en højttaler, fordi så kan der ligesom komme sådan en lyd, der gentager sig selv og bliver ved med at forstærke sig selv i det uendelige, og det bliver en meget, meget høj, ubehagelig hyletone, som også kan gå ud over ørerne eller måske endda ødelægge højttalerne. Mikrofonen, hvis I ikke bruger den, så sætter I den på plads i skabet, eller også så sætter I den i et mikrofonstativ. Og ikke læg den på en tromme, eller på en stol, eller på et eller andet, fordi de risikerer at falde ned, og så kan de også godt gå i stykker, og det er vi heller ikke interesseret i. Jeg kan lige vise, hvordan man lige bruger sådan en mikrofonstativ, fordi det er der nogle gange nogen, der synes, der er lidt svært. Hæng lige på. Se, nu vil jeg indstille det her mikrofonstativ til en af jer, og I kan se, det er jo en meget høj en, der sidst har sunget i det her, og det dur jo ikke, hvis man er et lille barn. Så det jeg kan gøre, jeg kunne selvfølgelig prøve at trække den ned her, men så nogle gange bliver den sådan lidt slatten. Så det I faktisk i stedet skal gøre, det er bare at kigge på det her håndtag, der er her, lidt plastikhåndtag. Så drejer det imod uret, så løsner man, og så kører den her bare ned.
Og på den måde kan man faktisk også sætte det hen til et klaver, hvis det var det, man ville, eller hvis man ville spille trommer på samme tid, så kunne man tage den ind over der. Og det er den rigtige måde at sætte mikrofonstativet op, i stedet for at lægge den her mikrofon alle mulige forkerte steder. Så det er meget simpelt. Der er rigtig mange, der når de kommer ind i et musiklokale første gang, synes, at trommesættet det ser enormt fedt ud, og det vil de gerne spille på. Og det kan jeg godt forstå. Det er også rigtig sjovt. Der er lige et par ting, som godt kan drille, når man kommer første gang. Og den ene er, at den her hi-hat, som er de her 2 bækkener, der sidder sammen her. Hvis man ikke lige ved, hvad man skal gøre, så lyder det lidt mærkeligt. Og man skal altså lige sætte sin fod her på pedalen. Hvis man synes, det er meget svært at sidde og holde den nede, så kan man løsne skruen her. Og så kan man stramme den igen, når man har taget foden væk, og så lyder den sådan her. Og det er sådan rimelig tæt på, hvad vi plejer at spille med, når man spiller på trommesæt. Hvis man trykker den en lille smule ned og skruer den fast der, så kan man spille på den med sin venstre fod. Og med højre fod, der spiller man jo på stortromme. Så har vi selvfølgelig vores trommestikker. Og lille tromme her i midten bruger vi rigtig meget. Der er også en enkelt ting, der kan drille ved den. Der sidder sådan en snare i bunden, som er sådan nogle stålstrenge, og dem slår man til og fra med sådan et håndtag. Og hvis nu den ikke er slået til, så lyder den sådan her. Og det er ikke helt den lyd, vi plejer at forbinde med en lille tromme, så der slår vi lige håndtaget til. Og så lyder den lidt mere rigtig. Så er det jo selvfølgelig et trommesæt, og det betyder, at der er alle de andre trommer også. Venstre tam, højre tam og en gulvtam. Hvis vi spiller på dem alle sammen, så kan vi simpelthen lære at spille rytmer på et trommesæt, og så er det næste selvfølgelig bare at starte et band. Til et band, der kunne man jo godt bruge en bas, så lad os da lige rykke herover. Ja, det her det er basforstærkeren, der står her. Der står en meget gammel en der, som slet ikke virker, men den er bare til pynt. Og så har vi også en lille en bag ved mig her, fordi vi er jo nogle gange mange, der spiller musik her i Tryggevils trykkeband, som man kan være en del af også. I kan ikke lige se det nu, tror jeg, men der står en lille gul seddel, hvor der står tænd her, og det er fordi man tænder bagpå. Inden jeg tænder, så tjekker jeg selvfølgelig lige, at der er skruet ned for den røde knap, som jeg har farvet rød derovre, og det er der. Så jeg mærker lige heromme, og så vipper jeg min finger. Og så er der lys i, og man kan også høre, at den begynder at summe lidt. Så tager jeg så bassen her. Det er jo en elbas. Den har 4 strenge, og der sidder sådan et jackstick, som sidder i her. Og nu skal I lytte godt efter, hvis I gerne vil spille elgitar, fordi det er fuldstændig det samme, der sker, hvis man spiller guitar og bas. Så derfor forklarer jeg det kun med bassen. Den her ledning, som hedder jack, den skal ind i her. Og den anden ende, den sidder over i forstærkeren allerede. Så skruer jeg en lille smule op her. Og så er der lyd. Hvis der nu ikke var noget lyd, så kunne det være, at der var nogen, der havde skruet ned for de knapper her. Og så kan man lige se, om man kan få noget lyd igennem på den måde. Så spiller man ellers bare. Og det gode ved en elbas og en elgitar, det er, at de 4 øverste strenge på gitaren, det er de samme som dem her på bassen. Så hvis ellers de stemmer, det kan jeg godt hjælpe jer med, når I engang starter her, så skal man sådan set bare spille sådan her. Og hvis man så gør det samme over på elgitaren, så spiller man det samme. Og så videre, så videre. Så kan man lynhurtigt lave sin egen rocksang og jamme derudad i timevis. Når vi er færdige, skruer vi ned her og slukker og sætter den på plads.
og så er den klar til de næste, som måtte have lyst til at spille musik hernede. Så har vi på tryk og hvile også 2 keyboards her, og det her, det kunne man nok nærmere faktisk kalde et elklaver, men det kræver noget forstærkning for at man kan høre det. Det er ikke ligesom et akustisk klaver eller et flygel, som siger noget uden lidt hjælp. Og vi har faktisk 2 guitarforstærkere stående her, og den nederste guitarforstærker, den fungerer så som en keyboardforstærker. Den skal selvfølgelig også have noget strøm, og igen kan man finde et stykke gul tape, hvor der står tænd her, så når jeg tænder her, så kommer der strøm i det hele, forhåbentlig. Vi skal dog lige skrue ned for dem, der er markeret med rød, så det gør vi lige her. Og så tænder jeg her. Kommer endda lidt lys, og måske kan man høre sådan en lille summe. Så skruer jeg en lille smule op her, og jeg skruer en lille smule op her. Og så er der lyd igennem. Elklaveret er sat til også med en jackledning, som sidder her, og den behøver I ikke at pille ud, den sidder bare i for det meste. Der plejer også at være tændt her, men hvis ikke, så kan man lige tænde og slukke for den knap. På den måde kan I høre det. Det her elklaver og det andet keyboard over på den anden side, det har selvfølgelig rigtig mange forskellige lyde. Du kan tage et elklavers lyd, og der er sådan noget vibrafon, noget kirkeorgel, alle mulige andre orgler, og så en lille sjov ting, hvis I ikke ved det i forvejen, men hvis man bruger sådan en pedal, der er hernede, så kan man faktisk få den til at holde tonen, ligesom om hvis jeg holder den her nede med mine fingre. Når jeg slipper den, så stopper den, men hvis jeg nu træder pedalen ned, så spiller den indtil jeg slipper med min fod. Og ja, det var sådan set det sidste instrument, jeg ville vise jer her. Resten kan I jo bare se i levende liv. Så det kan da være, at jeg bare lige skal spille en lille melodi, inden vi siger tak for i dag. Hallo? Ja, det er Asbjørn. Ja, nej, det er fint.